Har vi nogen i chatten, der er klar på et e-sportal game, så er vi fuld tryhard. Jeg kommer. Det er en syg team. Fuck, fuck, vi er gode. Lol. Are you mad, bro? Hvad så, hvis det kommer til CT? Eller ikke CT? Hvad hedder det? Discord? Kommer du op på CT? Wait. Wait two days. Jeg håber det, at vi har op på CT. Jeg håber også. Jeg håber, at vi har op på CT. What you say, Splitter? Pusher her, de pusher. Pusher høj. Da. Varmt. Fuck, jeg stinker, man. Eww. Der er en høj. Sidste høj. Sidste høj. Det er der. Sidste høj. Du er derfor. Han er høj, der han er så. Han er fandme høj, han er. En fækst i shoulder. Mads, du er dårlig. Det der, ja. Han vil bare ikke fisk på Mads, han er ikke. Øh, han kommer der. Mads er din maskine. Amos. Åh, en stemme. Det er PLA, nørden. Er det guden, det her? Er det guden, DK? Nej. Det er vi skal, vi skal bruge den femte mand, så hvis, hvis du er klar, så torsdag. Har der gratis skins. $1000. Vi skal spille mod Jacob og... Nå, det bliver nemt, så jo. Ja, ja, lige præcis. Endnu. Skal vi også se udfordringen? Den er der i hvert fald ikke. Hvorfor kan du ramme den? Kom nu. Hvorfor kan jeg ikke dø ham, mand? Lol. Med B. Nej, det mener fremtiden ikke, det der. Single door, tror jeg. Spændende ding, det der. Ja, single door, han er vild. Ej, han er dårlig. Gør ham lidt dårlig. Godt. Tys ned, ven. Han kommer med dobbelt, gør ikke? Ja. Så chat. Vi skal bruge nogle protebars og sådan noget der. Taler jeg. Han er for langt, så. Sidder du på den? Ja, jeg sidder på den. Der er sikkert også stadig to løbs eller sådan noget. Jeg kommer sgu lige til at... Det er hot. Han, nå, han har en op. Spændende. Hvor inde? Outside. Han er græs. Ud af rækken. Ned der. Hvem er død? 2-2. En høj. Nej. Men den der suppressor, skal den bare af, eller hvad? Har du glemt bomben? Ud af. Åh, så bliver jeg blokket. Åh, jeg står stille. Hold bomben, jeg holder her. Jeg holder crossfire. Jeg er i orden. Jeg piger på din. Ja. Flot team. Flot samarbejde med holdet holder, kammerater. Jeg kan godt lige bruge et drop. Holdet holder. Du kan også godt bruge en. Jeg har bare lige drip. Skal jeg drip? Så køber jeg en. Ja, en M4. Okay. Jeg kører ned i fucking C. Tænk. Åh, oh, jeg har sgu. Nå, du er din ego der. Ja. Okay. Er det dårligt, så kommer vi for fitness PT. Hvad skal der op morgen tidlig? De er push-a, tror jeg. Helt ved. Ude, ja, der er fucking smoke. Smunk. Fandbej. Oh. Scheisse. Det kommer til at mene her. De muller lige... Jeg kan flash, hvis der. Klar, Mads. Jeg skal sidde og se til, men... Uha. Ja, det er... Flash også ud. Jeg skal lige min vej, jeg kommer til at slippe den. En vent til højre. Tid til tror jeg. Flasher. Åh, bro. Åh, jeg tager os. Forhåbentlig, Brudski. Vi snakker om at lave en kostplan med ham sammen med næste års træningsplan. Jeg er vi. Push jer igen. Jeg sviner. Der er to. En dækker. Tre oppe. Au. Min den er, det er min den er. Ja, de kommer nu, de kommer nu. Der er død her. Ja, de er sæt mange rampe. Må en rampe for 60, 15, 20 og 16. Åh, det går godt, Mathias. Jeg tror, jeg har den. Jeg får forhåbentlig sat lys op i morgen også. Og så har den. Og jeg også fik den her troldingsblad på 8, tror jeg. Spiller ikke face screens. En chi.
Nice try. Be careful. Let's all make it all tonight. Spiller is på tal. Med samme bud, du. Jeg må sgu lige med op højre. Fat det. Det er den hurtig. Ja, hurtig en gate. Ud døren, du. Ind til gate. Ud af. Jeg flytter ham. Jeg flytter ham. Jeg fik ham med gate. Det er Freundy Hot, der gjorde mig. Han er ude. Hallo, B. Sidste. Shit. Men shallows. Easy clappings. Jeg har en face, der kommer med en bordning med. Han er ikke kommet udenfor. Nå, han er nødt til. En hot. Det går ikke. Hvem var han inde? T-vent. Tak for mig! Han tager stadig studen, tror jeg, i Darkster. Jeg kan løse med Deagles. Maybe, og... Søren. Så bare spille lidt mærkeligt på dem, tror jeg. Jamen, nu har du vist, og nu er bare væk igen. Jeg siger ramt ind til dig. Nice! Nej, så går du bare mok, eller hvad? Du er ligeglad, ja, Dr. Fatsbag. Hop. En hot. Tag en, der styrer ham. En radio, en center. Lobby. Brænder der. En til lobby. Det var så radioen, ikke? Ud af. Han ud af? Ja. Ude? Ja. Fuck, man. Du ramte den. Tre ud ramte. Jeg håber bare lige gå under høje. Det gør sgu ikke. En død under. En til under. To med. To under. Jeg kommer langt nogen op. En over vester. Det er tre. Ej, hvor er det tarveligt. Vi skal altså lige så vidt muligt der lige til sidst der lige, når vi skal retake, holde så mange liv som muligt, for jeg var slet ikke i position til at kunne gøre noget alligevel. Så vi skal bare være tålmodige en gang. Vi har rigeligt med tid, vi har også kendt en gang. Ja. Først vi er kommet ned på site, og vi har, de har plantet, og vi skal til at retake, så bare lad os chill en gang, og så være enige om, hvornår vi løber ud. Han åbner dig. Det var Superman. Ramben. Oj. Ind til lobby. Ah, lobby. Han løber tilbage. Der ligger en M4 foran lobby. Hot. Fuck, man. Ja, det skulle godt. Jeg så ikke på sofaen, men jeg så ikke helt streamen. Hvor stor sofaen? Har du tænkt dig at bygge en bar? Det sagde nogen. Jeg vil gerne bygge en bar, hvis det er muligt, men jeg er ikke lige så god med hænderne. Udover til at ryge pæk. Og så sofaen, den står i stuen. Nej, de to ud ramt. De kommer lobby nu. To lobby. To kommer lobby. Han er ramt 42, ham den ene. Næh, han er også ramt 32. De er nu i Daxter. Pistol. Han ikke. Fuck. Nej, hvor er det ærgerligt. Kom i. Vent en. Nej, jeg blev for vent af. Okay, det sidste kommer jeg venter for middag. Ny dør. Stop. Lille dør. Tror jeg. Var han ikke single? Var han ikke single dog? Jo, sandt. Okay. Clean. Jeg tager lige 5 minutes i Pizza 50. Jeg plejer lige at se dansk stream på Twitch. Jeg plejer at se Jax på YouTube, men jeg begynder at se ham på Twitch nu. Og giver sgu sub for at hjælpe. Okay. Yo, my guy. Det går vildt for os nu. Tak for det, bro. Velkommen til. Jeg skal lige vælge panatio. Havde hjert. Han nader nok. Skud ud. Ind i græsset. Så er der nok en gator. Hvor vil vi løbe hen? Bare A her måske. Close. Lad os bare komme ind af. Close, skal jeg se til vent. In heaven. Jeg tror, jeg er CT. Jeg skulle lige se til blind. Sidste er nok bagfra. Det er lidt så spidt tæt. Sænk under høj. Der er ikke nogen op høj. Altså, der... Ej! Jeg sidder bare og gemmer sig.
svin, mand. Svin! Ejne Kruse, Bierbar! Ja, de har købt. Eller der var i hvert fald en, der havde købt scout. Du løber bare en eller anden, når jeg sidder og kolder CT om, eller hvad? Hvor er det så skruet? Godt. Træet, jeg skal have. En med høj. En med blå. Okay, han kan selvfølgelig ikke blå. Hvor er han? Ja, nice. Ja, den rammer jeg mig ikke, lol! Kan blive ud. Jeg tror du holdt den med. Ja, sorry. Det er nederen. Hun har base 8. Man. Kig ud. Så bliver jeg bare snydt. Jamen, så sidder han der bare med en AV helt tilbage i window. Det skal også bare... Han skal da nødvendigt tage duellen. Det er også det. Splash herude. Jeg er sgu nede i vent. Jeg er blå død. Jeg vil også nede i vent, så. En G, tror jeg. Kom, jeg bliver ved med at gå ind i et eller andet. Jeg skal ned og pande, det er lovet. Det er åbenbart helt klar. Fint nok. Nu stod jeg ikke sted. Han sidder bare holder venten. Han sidder bare holder venten. Om på hotten. Ja, okay. Fuck. Så kigger han åbenbart lige mainly hurtigt. Jeg larmer lige lidt. Det er ordentligt. Det jeg tror jeg sgu, de sparer. Hold da kæft, man. Hold da op. Ser du nogen dernede? Smukke rampen. Der er smukke rampen. Jeg er nede her. Hey, skal vi lad os spille? Lad os spille. Der er to rampen. To rampen. Nå, nej. Vi har en nede også. De pikker to på rampen af. Der er endnu en backup, der var to på ramp. En backup, eller hvad? Ja. Og så er en nede hækken her bag. Der var en af boksen, ramp. På boksen. Han sidder på boksen. Han peaker på den bag boksen, tror jeg. Død nede, en til. Over dig, et vester. Ja. Wait, hold up. Sygt, vanvittigt. Så er der nok en på vej ned ved den her. Hvad vil du møde, Jax? Det er lort. Det er en dobbelt dør. Jeg larmer bare helt vildt her. Single, single. Ja, det er min fejl. Dobbelt os. Kigger, dobbelt, kigger. To dobbelt, tror jeg, måske. En død. Jeg lukker igen. Hold bare bomben. Eller hvad tøt der? Nu måler de dobbelt os. Jeg planter bare til ny. Åh. Ej, det er en op! What? Ja, sorry. Årh, hvad fanden ikke... Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hvordan fanden skyder han ikke dig, når du plantede hele åben? Han smuk. Jeg var smuk. Ja, du var på rampen af. Ja, okay. Nå, jeg tror ikke, han kunne se mig op på ramp. Kan du pusse rampen, eller hvad? Ja, eller hvad? Det er ikke bare fake vinden dropper, så bare pusse rampen. Og en op. Nå, man. Ja, yeah, back up bagved. Han sidder bare stadig backup. I en vinkel. To backup. Der er sgu to. Ej. Hvor fanden spiller det så en? Så hvorfor var de to rampen der? Det ved jeg ikke. Kød for igen. Kom. Det er jo rimelig klar på det, åbenbart. Det skal bare ham der i garagen der. Oh, så sidder han sikkert helt spændt CT. Der var spillet til Jona. Jeg ramte ham, jeg ramte ham! Jeg er død. Ja. To høj. De står to høj nu. Altså, hvad fuck? Skal jeg bombe dem? En AB og en M4 høj. De ved et eller andet. De ved for meget af dem her, tror jeg. En main også. Spammer bare til svin. Død høj. Høj død en. En gate. Bestemmer sådan, så jeg ser, hvad vi gør nu. Jeg går dem op heaven her og ser, hvad der sker.
Der prøver at skyde, og så... Kommer ind hernede, ham som. Ja, det er. En høj. Under heaven, under heaven. Og under. Stadig under. Bød. Sygt. Bare gå bag, hvis der er. Bød. Der var han, det var ham, det var ham, det var ham. Hvor fanden den sidste, så? Sidste, kan du være ham under? Han er under høj. Under høj. Ja. Den der til gate. Der er gate, jeg snakker om. Inshallah ZU! Men nu lige har 100 kroner på højkamp med en kammerat. Nice. Mange gæster, der. Nej, den fucking mand, one digger mig lige snotten. Der er en af M4 på A-side, M4 på A-side, pas på. Okay. Jeg holder ramme push. Sød en. Jeg spiller dig ind i hot. Ind, hot. Ja. Sidste A-side. Sidste var A-side. Med M4. Kom så, lad os skal ramme her. Det er en ved 4, lad os bare hente ham. Bro, jeg skal kigge på det, jeg skal kigge på det, der du ligner en robot at se på, mand. Hvad? Det er bare ham, der du tabbede det. Ligner bare det... ham den sidste, eller? Ja, du glemte bare lige sådan et eller andet 5 frames, og så døde han bare. Jamen, det lækkede også fucking meget på mig. Det er bare Vester, der er sådan nogle snydekruder. Jeg bruger konsolen til at snyde med, bro, mand. Ej, fuck ham der. Han pikker bag i blå her. Der er han godt også. Pikker han garagen igen. Pikker sikkert høj. Zoom og boomer. Ja, flash en høj. En høj. Og du står og holder. Vent, det er bare lidt. Vildt, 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 vildt. Var det ham? Nej, det var det ikke. Lige nu. En CT måske. Han kan også stå CT. Nol, what? Han rammer igennem smoken. Jeg flasher lige højere. Et. Vent. En høj. Jeg søger sgu høj. En scoper. Varm. Nej, nej, han er høj, han er høj! Jeg skal spille dig. Ja, der er små. Hvad er sauten? Så er Saibu. Minus 10. Ah! Hvor fanden bliver du dingen for? Det vil jeg godt nok heller ikke. Spille, kan du ikke lige boost udenfor? Gør han, gør han da bare lige hjem smoken, ham der. Hvad gjorde han? Hvad gjorde han? Du er bare ude igen. En ude B. Hvor er det dig? Hvad er planen, hvad er planen? Der er en ude B i hvert fald. I kan poppe igennem gate, hvis der. Hvis I går tre med en gate her, så Jax han kan flash til venstre. En gate. Hvad med det? Oh, nå. Vildt skud ligger der. Du er gatespilleren. En høj. Høj død. Hvis han kommer op, vind. Hvis han kommer muligvis bagfra. Nej. Indtil der syg! Jeg tror, de er alle sammen stående høj. Ej, jeg kommer op for secret. To. Det er fandme løgn, han har fået A-vind. Jeg prøver at bait for dig. Sidst er uden for A-vind. To. Refrag mig, kom så. Sidst bag rød. Bag rød er vi. Jeg skal ud og have hjælp, hvis jeg skal have ham. Sprit i kommet til undsætning. Det kommer. On mig. Lad os lige være med os. Ja. Ej. Bare dø. For AV. Worth it. Sandsygt, bror man. Jeg elsker sandwiches. Same dude. Også mig. Sandwich make me heart solid. Rock solid, man. Nu skal jeg fucking dig. Lidt. Yes, yes. Spritty, kig lige bag dig. Held og lykke med den. Jøks. Vi har simpelthen to orbs og en autosnipe. Er det ikke fint? Ja, ja. Meget godt. Altså, man kan sige, at AK skal bruge flere skud på at dræbe. Valg den. Ind over heaven, eller ind heaven, og så over hotten der. Over heaven? To. En valg den. Toren. Toren, toren. Jeg valgte, så skyder I på mig, eller hvad? Okay, jeg kan ikke se en skid. Ude på sitet. En floor, en floor. Ramte ham. Valgte ude nu. Der er sgu da en outside. Gas. Vi smukker om den. Jeg prøver lige at trække ind og ramte ham. Smoking. Jeg trukker ind mod ramten, tror jeg. Var han outside? Hvordan var det? Hey, hit. Skulle kan ikke.
skal i hvert fald smide en AK til vest her, tror jeg, Jax. Tør det godt, da. En bitte gris. De smukker to gange ramt, og så er han alene dernede. Men de sidder sikkert og kugelurer de små svin, så... Det laver Nas. Kugelurer? Kugelokker. Vi smukker. Vi smukker. En død høj. Jeg løber tilbage igen. En CT vent. Hvor en rampen, men det kan jeg løbe. Der er en rampen. Henter han af ham. Ej, han er høj med AV, høj med AV. Lille svin. Der må være to A så, hvis I kommer B ramt. Under høj. Backup. Jeg prøver sådan ikke under høj her. Hvad har vi i tankerne? Hvad har vi i tankerne egentlig? Jeg prøver lige at søge ham ramp her. Okay. Så vi ikke bare liste ud af, når der skulle tage ham. Hate. Han er forsvundet. Sæt nok op. Se til hvad? Fuck! Han sidder og kigger lurer på streamen, ham der taberen. Gør han faktisk. Hvad gør vi? Ja. Ej, for han er pig. Ind i hot. Gør han stream? Jeg holder ikke på den. Oh. Ja. Jeg tror, de kunne lure dem meget. Meget. Han var i hvert fald klar på Vester på rampen. Så du kigger på Vester ind i Jax, dengang han var under høje. Det skulle være lærke styr på. Det er også sjovt, at han bikker at se til at vente lige når... At vi lige kigger væk. Det er styr på dig, for du. Jeg skal styr på, de har styr på tingene. Jeg har også lidt af Warzone. Okay, det skulle jeg ordentligt. Tak for gamings. Tak for games! Limos!